Jo, hvad så, hjertelig velkommen til den her video. Lige den her video, inden den starter, så vil jeg lige huske at sige, at der kan godt være spoilers i den her, men det er altså spoilers fra de forrige spil, som der er rigtig gamle nu, efterhånden 1, 2, 3 år gamle. Så der kommer lige spoiler for dem måske i den her video. Jeg kan ikke love noget, det regner med at gøre stærkt, fordi det her, det er toren til Wolfenstein, The New Colossus, og jeg tænkte egentlig, at det var jeg ikke gad at være mainstream og så lave sådan en reaction video, fordi Abedun har lavet en video for et par dage siden, hvor han siger, at det er pisse mainstream, og det er pisse effortless, og det er det også. Men Wolfenstein, det har bare sådan en stor betydning til mig, og det er bare en af de spil, som jeg bare har været pumped på i fucking lang tid, så derfor vil jeg gerne vise jer det, samt det er også en 8 minutter lang trailer, så jeg vil også begynde at analysere lidt i den og så videre, så det er ikke bare mig, der sidder og spiser dadler og jordbær og sidder og griner over nogle mænd i bare overkrop. Der kommer måske nogle mænd i bare overkrop, men de har stitches all over because they fight for America. Det her, det er et gammelt krigsspil, eller et gammelt krigsspil, men det foregår i Nazi-Tyskland, og det foregår i Nazi-Tyskland, som der vandt krigen. Så det foregår efter 1960, det her, cirka, hvor man så har forestillet sig, at krigen vandt. Så jeg har godt nok ikke nogen dadler og jordbær, men jeg har noget easy chokolade. Without further ado, let's get right into it. Der er jo været E3 gang, og Bethesda Softworks, eller Bethesda, de udgav den her trailer i går til deres konference, men jeg sad og sov der. Så jeg vågnede op til den, og jeg så cirka 2 minutter og 40 sekunder, inden jeg tænkte, det her, det bliver simpelthen nødt til at react til, fordi jeg bliver overrasket, det kan jeg mærke, så det bliver fucking fedt der. Jeg håber, I vil være med mig hele vejen hen igennem, og så let's get right into it. Here you go, Peggy. Så skal vi se, vi starter i sådan en IL-cutscene her. Så ser vi den her lille pige, der får noget candy. Eller der får noget candy. Hun vil lige være inde her lidt. Kan den komme højere op i oplysningen? Ej, 60 fps, godt nok. Så finder han så de her to politibetjente, der er, hvor den ene er kommet til skade åbenbart. Så ringer hun lige på en fløjte, og så tænker jeg, tænkte, da jeg så det første gang, at hun tilkendte nok noget hjælp eller et eller andet, men så tilkalder hun den der, og det er fra de gamle spil, og det var jo noget, tyskerne de udviklede. Fordi tyskerne, de er bare syge til at udvikle teknologi. Især hvis de har vundet krigen. Så der kommer sådan noget hardcore stuff der. Så går den så bare amok. Kan ikke styre sig. Så der var flammekaster. Men det jeg synes, der er det fede ved Bethesda. De er gode til at lave sådan nogle cinematic gamle cutscenes der. For eksempel Fallout, det havde også noget agtigt det her. Og så Neumund, det er så det der. Good nutrition is a matter of state security. Wunderbar soldier who ever lived. Power of thunder. Welcome back to round 3. Now is where it gets really exciting on America's number one game show. Tyskland har overtaget alt. Okay, hands on your buzzers. Here we go. Så kommer man så ind i spillet. Og grafikken ligner lidt det gamle på den gamle engine. Det er det, der bekymrer mig lidt, fordi den kører kun 60 fps på PC, og det skal den helst ikke gøre. Så jeg håber, de har fået en ny engine til den. Måske Doom engine, men den ligner godt nok meget den gamle. Og det har taget 2 år for at udvikle det her spil i forhold til det andet. Det tog kun 1 år efter det nye, så og så er noget, der overrasker mig her. Jeg er lige stoppet, så derfor klør jeg lidt, at vi hurtigt ser mærkeligt og sådan noget. Jeg er lige stoppet for at optage det her. Så og så her har vi så BJ Blazkowicz, og der vil jeg lige sige, det er nok spoiler lidt det her. Men i slutningen af The New Order, som er det spil, der udkom for et par år siden, hvor efter der kom et spil efter det, der døde ham her op i det slot, hvor han overvundet ham, skurken der, Deathhead. Der vandt han, eller der endte han med sådan at ligge. Du kan også se, at han har stitches og det hele. Der endte med, at han blev slået godt ud, fordi han var lige ved siden af en granat. Så der lå han og blødt ud, og så endte så hans kammerat, hvad der han sagde god for, at de ligesom sprængte det der castle i luften. Så jeg ved ikke helt, hvordan han er i live, men jeg har lidt på fornemmelsen, fordi i slutningen af cutscenes fra det er fordi, de flyver nemlig væk i en helikopter fra den der ø af. Så i slutningen af det nye order, hvor der er de der cutscenes med hvem der har været med til at udvikle spillet. Så i slutningen skal man høre en helikopter, der drejer rundt. Så det kan være, at de har været henne, og så hente ham her, og så bagefter, så sprunger de i luften. Det er min teori, Så det finder vi nok ud af. Men som vi kan se her, så er han bare helt helt gården. Så kommer hans cast flirt, som han fandt i det nye order. William, I prayed for you to
to wake up. No fucking way. Jeg kan se hendes babs, der hænger ud, og hendes mave ser lidt stor ud. You've gotten so fat. It says we're having twins. Der kommer baby Blazkowicz. Jeg vidste det. Jeg vidste det. Min teori det var, at han døde, og så var de der baby Blazkowicz vokse op, og så kæmpe nazister. No fucking way. Frau Engel. Ej, grafikken den altså. Den er next level. What the fuck? You think you're a hero. What the fuck? Hende dræbte man sgu da. Oh, kan I se det der, guys? Kan I se det der? Det vil sige, at det her spil det er ikke censureret. Der kommer nazist med i. Og det er fucking lækkert, fordi man kan ikke lave et krigsspil, der foregår i Nazi-Tyskland, uden at fucking have nazi-logo. Prøv at se det, det er også derpå. De har engang de der logo, de selv har fundet på. Det skal fucking foregå i Nazi-Tyskland. Der skal ikke være lidt censur der, fordi altså, man kan jo ikke ændre på historien. Det kan man jo ikke. Og altså, det fjerner effekten, i hvert fald fra min side af. William Joseph Blazkowicz. Fuck, alt er bare du. The American Bank. Det er så Amerika, det der, kan jeg se. Det må så foregå i USA, det her. Not monsters. Lol. Så er der bare sådan nogle KKK-folk. What the fuck? Okay. Man kan godt se på det her, at nazisterne, de stadig har stadig rimelig koldt styr på USA. Det kan man godt se. German lessons, sagde de til de KKK-folk. Og der var ikke noget galt i at være racister, fordi nazisterne, de kunne sgu ikke lide alt andet. Du skal være hvid, og du skal have blå øjne. Come on, Peter, let's go someplace else. Mom, no buts! Så min mor ikke lige have nazisterne. Bitte schön. Danke. De er sgu søde nok, men You, one strawberry milkshake, please. Oh, I hope you don't have a fire back there to put out. If so, I'll come back another time. I'm sure the fire can wait, Commandant. One strawberry milkshake coming right up. Fireman, I recognize your face. Very Aryan face it is too. Det er nok Basie Blazkowicz, der står lige der. There you go, Commandant. Oh, vielen Dank. Now you, show me your identification papers, please. Holy fuck. We gotta put the fighting spirit back in the American people. Var det så nogen af dem fra den gamle historie af? De stadig i live. Hvad fuck er det der? Teknologien er godt nok udviklet sig, kan man se. Nå, det er den der dragt, de fangede ned under vandet. Stay calm. Let me first make it absolutely clear that I am not a Nazi. What did you say? You say you're a Nazi? Oh, fuck this. Motherfucker! Let me say this again. I ain't no goddamn Nazi. Hey! Now you bring Super Spech back in and you put him down right now, or I will shove this grenade so far up your ass. Lady, I got precious little time for your bullshit. We've been trying to make contact with your group. We're organizing for a revolution in America. We? Fuck yeah, man. Take cover! Relax, man. It's just a duck. Kanon. Bamboozled. For the longest time I've been hearing through the grapevine about this resistance. Damn. Så er der bare lidt nostalgi, fordi man kan bare, eller det er så ikke nostalgi, fordi det er så 2-3 år siden jeg spillede det sidst. Men man kan se alle de gamle karakterer, dem har man fandme savnet, det har man. Ribber. You know my ma always said. Ej, grafikken er i den her, så. Never trust a man can't handle his den er next level. Sit right down, sit Terribilly, and drink up. Oh, goddamn. Now listen, Terribilly, I respect your ambition. But there's nothing can be done no more. The world has sank into the crapper, and all we can do now is drink this. Og det er sådan, de sagde, de der polakker, de sagde, ham der, hende der pigen, han har gjort gravides forældre, de sagde også bare, det. Der er ikke noget, vi kan gøre. Tyskland har overtaget det hele. Nazi-tyskerne, de har overtaget det hele, men
må det ikke, at BJ Blazkowicz, han lige klarer det hele. I kan godt høre, jeg er lidt fanboy af ham, ikke også, men altså, det er bare childhood, det her. Så jeg spillede Wolfenstein 3D, jeg spillede Return to Castle Wolfenstein, jeg spillede Wolfenstein 2009, jeg spillede alle Wolfenstein, det mener jeg. Gennemført det hele. Det er fucking... Og det er fordi, at dengang jeg var hjemme med min bedste... Nu kommer der lidt backstory her, fordi det skal ikke bare blive alt for meget reaction-video. Dengang jeg var hjemme med min bedstefar, da jeg var lille, så spillede mig og min storebror det her spil. Eller de gamle Wolfenstein-spil. Så det har bare altid ligget til familien. Det er også derfor, jeg spiller så mange skydespil i dag. Det kommer på grund af Wolfenstein, så... Stood up against the imperialist war machine in the United States of America and the greedy money men of Wall Street. He was itching to send the children of the proletariat off to die. Bare skud igennem vinduet, what the fuck? So that they could be filling their coffers. It worked their sons bleeding on the beaches. I got kids on the way. And I'll be damned if I'm gonna raise them in a world run by these Nazi assholes. You take freedom away from the American people, you're playing with fire. Der var ikke nogen, der skal tage freedom væk fra Amerika. Det er helt sikkert, man. Det er der ikke nogen, der skal fuck med. Så er Blazkowicz fandme i gang, man. Oh, this game. Det ser alt for godt ud. Men jeg synes, at de har så fået nyt logo på de der flag der, men jeg tror også, det er fordi, det er sådan en worldwide trailer, det er sådan en reveal trailer til hele verden jo. Så tyskerne, de skal også kunne se på det her, de er rigtig censureret i Tyskland, så det kan godt være, at der kommer en censureret version i Tyskland, det tænker jeg, det gør. Men det gør der ikke til resten af landet, eller resten af verden, så det er lækkert. Damn. Det ser ikke helt skidt ud. Hold! Hvad fuck var det der? Okay, hvem fanden? Okay, det er hende der fra kørestolen af, kan jeg se. Hvad fanden er det, laver den fede kran, men nu skal der ikke til at hugge hovedet hende der, men hun er sgu da flink nok. God. Og lige røven. Nu kan jeg godt vælge at gå mega in-depth analyse i det her, men det gider jeg egentlig ikke, fordi jeg har altså lige nu, jeg skal faktisk til at læse til eksamener lige nu, så det er egentlig ikke så godt, at jeg sidder op til en video, og skal til at redigere den. Men altså, jeg skulle bare have den her video ud. Og det kommer så den 27. Oktober. PS4. AMD. Der står AMD der. Jeg har en AMD Ryzen. I fucking hope. Det bliver lækkert det her. Det kan jeg godt mærke. Det er Bethesda, de har et eller andet samarbejde med AMD. Doom, det kører også rigtig godt på AMD-produkter, så det bliver spændende. Det bliver spændende. Kan være, at jeg skal have et AMD Vega. Hvad fanden var det, han spiste der? Hvad fuck? Tog han stoffer? Okay, det var del med spøjs det der. Okay, han har så taget nogle drugs, tænker jeg. Men i hvert fald guys, jeg er fucking pumped på det spil her. Den reveal trailer, den slog mig godt nok væk. Og det var lækkert at se nogle af de gamle karakterer. Altså jeg får legit gås ud lige nu. Altså det er godt at se. Det er godt at se dem alle sammen tilbage. Og det er fucking sygt at se, at der kommer baby Blazkowicz. Og det må jo betyde, at det her det ikke er. Det er i hvert fald ikke det sidste Wolfenstein. Det regner jeg satme ikke med. Det er for vildt der. Jeg kan også se, at der er kommet en tysk release trailer, så det må være fordi de har lavet en til resten af verden og så en tysk en. Så men ja, guys, er I fucking pumpet det spil her? Det er jeg i hvert fald. Det kan være, at I ikke er så stor fan af Wolfenstein som jeg er. Jeg er bare fucking stor fan af det. Så hvis I er pumpet det her spil, så må I gerne meget gerne smidt like. Og hvis I godt vil se noget content med det her i fremtiden, når det endelig kommer ud, eller bare noget op til releasen, så sig det endelig til, fordi det vil jeg meget gerne lave, fordi this game, very good. Så jeg tænker, at vi slutter videoen af. Men eksplosion.